Vil du hoppe, når kontakten med det modsatte køn, må du lære dig følgende regler, min søn. Hvis du møder pigebarn under de 10, er det bolsje og binden af kris. Hun kan lide stå der sygden i øjnene stjerner, så vis hende klostrup, som var det hende i Paris. Er hun tyve og fejlig og lidt for et par, så fortæl, du har kendt Rædder Garbo som barn. Ser du 30 blå somre i øjnenes glans, når du byder de 30 blå somre til dans. Er hun 40 og færdig med 40 berøm, hendes lyk, hendes krop, når hun mister sin drøm. Bliver hun 60 eller 80 eller mere, kom min ven. Er det bolsje og pindel af priser igen? Kiben! Ung mor. Jeg ser et træ i blomst, og alt bliver tyst. Nu vugger spæde grene i mit bryst. En stilhed fylder rummet, og den brænder imod min mund og mine svale hænder. Der falder regn i græsset, hvor jeg står, og løvet flammer rødt mod efterår. Snart tynger frugten mine mørke grene, og jeg er ikke mere helt alene. Lys nat i Narsaq. Farverne mørknede langsomt, og skumringen silede, stille som regn mellem husene i silhuet, vandrede to på den skrånende himmel og smilede gennem en cirkel af lys fra en tændt cigaret. Lattermildt nønnende vand i en bæk var den eneste lyd i det ventende rum, og det grønne og blå kæmpede ene om himlen, der bar på den reneste tone af bristende farver, før natten faldt på. Svigtet af vinden stod kærvel i klynger og lyttede, veje løb vild i en fjern horisont, og musik vandrede op over fjellet, der hemmeligt byttede farver med fjorden, hvor tågerne dansende gik. Huset gav slip på den sovende jord og gled drømmende ind i den tidløse himmel bag bjergenes rand. Og gennem kløfter i stilheden kaldte den strømmende, evigt bevægende rytme af levende vand. Noget om sportsånd. Man siger, Jensen drikker, men det er tøjeri. Når Jensen går og hikker, så er det kun fordi, han slugte en pingpongbold, en gang han gik til nettet. Og hvis han ikke hikker, så vil han tabe sættet. Og det var Hans. Og det var Hans, der var det langsomt i det, og som de fleste kaldte Hansemand. Og en og anden påstod var en nitte, endskønt han ikke manglede forstand, men næppe hørte til de ekspedite. Han havde let til venlighed og glæde, men var lidt sky og skræmt ved sport og spil, for Hansemanden kunne ikke tåle vrede og ikke lide, når det gik for voldsomt til, og alt for mange var for vildt til stede.
Hans øjne var troskyldige og milde, som så de noget rent og smukt et sted. Og ingen børn i gaden talte ilde om vores Hans og gjorde ham fortræd, skønt han som voksen stadigvæk var lille. Han står et sted, du aldrig selv har været, og hvor du aldrig selv bliver lukket ind. Hans værdighed og ro er ubesværet og ufordærvet af hans barnesind, som ejer det, han aldrig har begæret. Som en stjernes ind fra himlen funkler snapsen i sit glas. Løft den højt og føl en svimmel der hvor hjertet har sin plads. Se den lyser for os alle. Se den blinker kod og kælen. Lad den stige, lad den falde. Som et stjerneskud i sjælen.